Offline back blitz, 0. Heads, strong slant, weak offline back blitz, 0. Ready? Strong left, strong left! Strong left! Ja. Jeg skal lige vente på dommerne. Ja. Det er også dejligt nok lige hverken dejlige brise, der er her lige nu. Det er resten af det, der er her nu. Ja, 28 grader eller sådan noget. Mærker så. Det er aldrig her. Det er sommer. Det er vi vente på. Her er 48. Den står på 3-linjen, Asbjørn. Det er 4. down. Gik den, så gik den. Godt forsøg, Leif. Godt forsøg. Mhm. Down. Sit. Yes.